Men jeg vil smide ud af døren nu her, og så tænker jeg alligevel tage jer med på et par dage i mit liv, hvor det er for læst op til en udskudt eksamen, som jeg skal op i her til august. Og så vil jeg lige starte med sådan, hvis du bruger for lidt sådan studietips til hen over sommerferien, hvis der du også har en reeksamen, hvordan der man kommer i gang, hvordan man lige strukturerer sin hverdag, når man ikke har noget, der sådan holder en ud, og man har en eksamen om måske en måneds tid. Okay, så det her det er det fit for today, og bare en basic sådan Zara top, som jeg lige vendt om, så bliver sådan lidt mere boatneck, fordi I love that outfit. Og så min trenchcoat, en lille polka dot neddel, og sådan en klipklapper, fordi det er stadig relativt godt vejr. Og så har jeg så taget en stor taske med, fordi så er der en plads med en bog, så jeg lige kan læse min bog, mens jeg sidder i metroen. Okay, så jeg lige kommet hjem fra brunch, og der er en lille måneds tid til, da jeg skal op i min udskudte eksamen i obligationsret, så det vil sige min første eksamensforsøg. Det var ikke her i juli, som der plejer at være, men det er så blevet udskudt her til august. De havde 2 eksamener på samme dag, på samme tidspunkt, så det var faktisk aldrig muligt for mig faktisk at kunne nå begge eksamener. Så jeg vil lige starte i dag med at lave en slagplan, hvad det er, jeg skal nå, hvordan jeg opnår det, og så håber jeg lidt, at jeg lige kan tage de noter, der bare jeg var nået til, og så lige få afsluttet dem. Og så starter jeg med at lave sådan nogle attack outlines fra i morgen af. Så vi tager en slagplan i dag, og så attack outlines i morgen. Okay, så det her det er mine egne noter. Der er lavet 113 sider. Og så har jeg så haft downloadet dem her, der hedder en obligationsret køreplan. Og den har der også en køreplan. Og jeg vil lige prøve at kigge dem her igennem, og så lave min egen, ud fra mine egne noter, og så med inspiration fra de her to. Okay, sidste gang jeg tjekkede ind hos jer, der har jeg, det er sådan en times tid siden. Jeg har stadig fået lavet noget. Så jeg tænker lige at få lavet en timelapse, og så vil jeg faktisk bare være en smule produktiv i dag, because I haven't done shit. I hvert fald ikke produktivitet fra uni. Men bedre sent end aldrig, hellere bare starte som klokken 3, som den er lige nu, om eftermiddagen, end så ikke at starte overhovedet. Nu gør jeg så, at jeg lige vil tage mig sammen, men jeg spiser lige lidt vandmelon og ser noget My Fame. Elsker hende. Virkelig god YouTuber. Men jeg ser lige den der YouTube-video færdig, spiser noget vandmelon, og så mener jeg, så er jeg produktiv. Jeg bliver, du skal ikke have mad. Hun sidder og gerne vil have mad. Hun skal ikke have mad endnu. Jeg har læst klokken den er lidt i 9. Jeg har lige spist den her, og så laver jeg lige en halv time mere, og så gider jeg ikke mere. Så slukker jeg for i dag. Men jeg fortsætter så i morgen. Godmorgen, det er nu tirsdag, og jeg er lige kommet i tøjet, fordi jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan tage mig selv sammen til morgentræning. Fordi jeg vil rigtig gerne ind i rutine igen, for at jeg faktisk kan føle mig lidt produktiv. Og det jeg plejer at gøre, det er bare at lave én ting for morgenen, der er produktiv, som eksempelvis jeg har lige ret min seng. Jeg har lige gammelt luftet ud, jeg er kommet direkte i træningstøjet, og så tager jeg direkte op, så jeg skal ikke have nogen undskyldninger til at simpelthen for en tv, eller begynde at læse. Altså sådan hyggelæse. Jeg skal bare gå direkte op, være produktiv, så kommer jeg hjem i bad, så kan jeg fortsætte med at være produktiv, så man kommer ind i det der gode flow.
sød som en lille fugle. Hej skat. Chipli. Oh. To små. Going to classes, I can't think about it, whereas if I'm on my own in the gym, especially when I'm busy and or stressed. Jeg kom hjem fra træning for cirka en times tid siden, og i mellemtiden har jeg noget for noget morgenmad, for gjort rent. Jeg har taget i bad, because I needed it. My hair was getting nasty. Jeg tænker bare, at her i sommerferien, så tager jeg bare sådan et par timer om dagen, fordi jeg starter ikke så god tid. Fordi så behøver jeg ikke sådan at stresse med det sådan en uge eller 2 op til. So, let's study. Det er den næste dag, og jeg har fået ordnet, jeg har været ude til reformer, hvilket var mega lækkert at starte dagen på at lave lidt produktivt, spise en overnight oats, og nu sidder jeg så nu har jeg endelig taget mig selv sammen, efter jeg lige får læst lidt med en bog. Jeg er i gang med at læse. Jeg er i gang med at læse den her. Jeg elsker den her Kirsten City og Sarah J. Maas. Det er mentoren, jeg er i gang med. Jeg er snart færdig med den. Jeg tror, jeg ender med at læse den færdig enten i dag eller i morgen. Det bliver nok i morgen, fordi jeg skal have lavet noget af det her i dag. Men det jeg startede på, det er virkelig bare at lave sådan et beslutningstræ. Så jeg starter heroppe, hvor det er sådan hovedkonklusion eller hovedkøreplanen, så er sådan, okay, det er der jeg skal følge, just faktor subsummation. Hvis du er jurastuderende, så kender du godt det her lidt for godt. Men så vil jeg hen, så der sket gyldig aftale mellem parterne, hvad skal leveres, og så tager jeg så, hvis det er en reel ydelse, eller hvis det så er en pengeydelse, og deler det op sådan her. Og så skal jeg så bare gøre det ved alle dem, der er så er reel ydelse, og så hvis der er reel ydelse, hvor der så er risiko, eller der er realkreditors beføjelse, pengekreditors beføjelse osv. Så det er det, jeg har tænkt mig at lave, og jeg vil godt nå færdig med pengeydelse i dag. Så jeg tror lige, at jeg tager 2-3 timer for at bruge lidt tid på det. Og så I kan se, det står sådan conditio indebiti, jeg kan ikke finde noget at tale. Men så skriver jeg så herude siden, sådan, hvad det er som forklaring på det, så det skal være så idiotsikkert, men der skal ikke stå for meget her, det kommer til at stå ude siden. Så det jeg kan kigge på til eksamen. Så jeg laver sådan en form for outline til det hele. Og så laver jeg så attack outline, det vil sige sådan, det, altså mindste det mindste. Så alt det her med detaljer, sådan noget, det kommer ikke til at være der. Det kommer bare til at stå sådan noget med betegnelsen, prisen og beskaffenhed. Så alle detaljerne, det kommer ikke til at være der. Men det bliver et andet dokument til den tidspunkt. Nu skal jeg lige lave dem her først. Med jer, når jeg er færdig med den her. Så tænker jeg, at jeg lige vil udgå med Chip. Jeg vil udgå med min kat tidligere, fordi hun lever kun et liv, hun skal have et godt liv. Så vi er ude for noget frisk luft. Og jeg tænker, at jeg lige vil skifte til noget ordentligt tøj om 2 timers tid. Og så vil jeg simpelthen for at læse lidt. Sådan en lille sådan gave til mig selv, fordi jeg magter virkelig ikke det her. Ikke når det for en gang skulle jeg virkelig godt være i Danmark lige nu. Men vær produktiv.